Hej med jer, og hjertelig velkommen til Best of Horsens Oplevelses-TV, som i dag, hvem ved, kan gå hen og bygge en vaskeægte cirkusforestilling. Det vender vi tilbage til om et øjeblik. Men inden da, så vil jeg gerne nævne nogle af de begivenheder, som finder sted her i de kommende dage. Torsdag aften, der kan du tage en tur på Horsens Nye Teater og få godt grin. Der er nemlig showet, der hedder Kæpheste. Det er med Lasse Rimmer, og der er stadigvæk mulighed for at få billetter på hnt.dk. Fredag aften en skøn koncert i vente. Det er på spillestedet Kulisselærret, og det er med bandet, der hedder Electric Guitars. Så besøg Kulisselærets hjemmeside, der kan du stadigvæk nå at købe billet til den koncert. Så springer vi frem til søndag eftermiddag kl. 13.45. Der er der igen fodbold på Casa Arena, når AC Horsens jagter flere point i kampen om at rykke op i landets bedste fodboldrække. Det sker, når man møder FC Roskilde, så top og bakke op om AC Horsens 13.45, altså på Casa Arena. Så er vi tilbage ved cirkusforestillingen. Jeg skal nok spare, jeg skal nok lade være med at kaste mig ud i noget, men du får i hvert fald mulighed for at opleve Søren Østergaard i Cirkus Nemo. Vi sidder nemlig i hans skønne telt her på Lange Linje. Han har forestillinger fra den 20. og frem til den 23. juli med mulighed for at opleve Kaptajn Frodo. Der er også Målermanden, og man ikke også Bærehjørn dukker op. Du kan booke din billet på Cirkus Nemos hjemmeside. Slutlig et slag for at besøge vores Facebook-side, altså Best of Horsens Facebook-side. Der har vi i øjeblikket en konkurrence kørende på 2 billetter til koncerten i juli måned, hedder det, med The Boss, Bruce Springsteen. Så besøg Best of Horsens på Facebook. Med de ord, rigtig god fornøjelse med det hele. Yes, sir. Lige